Prisen 400.000, der er ikke der til 300.000 der. 210 heste, så jeg tror det er... Jeg tror det er den største... Lad os lukke den der... Så... Nej, men den falder jo også en dag. En gang koster sådan en 100.000 også. Om 10 år eller sådan noget. Så den er højere. Så det er sådan en lækker en. Det er sådan en lækker rejsebil. Men en Mercedes laver også en. Mercedes laver også sådan en. Så skal man søge MPV mærke Mercedes. Susas. De laver sådan en der også, men de er for dyre. Så skal jeg ikke vælge MPV, så skal jeg ikke vælge noget. Jeg skal bare vælge 7 sæder. 7 sæder. Og det ved jeg ikke, om jeg skal vælge pris. Og det er jo så laveste. Nå, det kan man godt. Man kan godt få sådan en... Jeg må putte pris. Jeg kan ikke få en Mercedes til 400.000. Det passer ikke de priser der. Jeg kan ikke få en ny Mercedes for 400.000. Sådan en SUV. Lad os putte... Man kan få sådan en Mercedes AMG. Det må så være til salg for kunden og så. Så det kan også trække 2.000 kilo. Og laster så bare mega dårligt. Så du bare ikke, selvfølgelig lækker ind i. Man kan ikke sidde 7 mennesker den der. Kan ikke sidde 7. Så det er også sådan en AMG, jeg holder øje. Er der ikke engang specielt super, der er ikke engang sådan en Ford Galaxia næsten mere lækker ind i. Den der næsten virkelig tid. Det er lidt tør på strøm. Lad os lige lukke det ned. Så der er 2,9 liters. 1,3 millioner. Så den trækker 3,5 tons. Og laster 500 kilo og sådan noget. Den der vil være god. Så jeg sådan ikke kan trække sådan en monster campingvogn. 800 kilo og en. Der er også bred 1,95. Og 5 cm og 1 meter, det er rigtig stor den der. Det vil være en feeling. Så men der er så meget af motoren, det spørgsmål meget plads der ind i. Ikke sikkert, der er sådan specielt meget plads i. Så men jeg har ikke lige, så den er også lækker ind i. Det er sådan en lækker rejsebil. Så det er sådan en god, så kan sagtens sidde og sove. Jeg kan godt sidde og sove der. Så det så, jeg tror, det er de to ekstra sæder, bagsæder, de er også lækre. To, der kan sidde, fire voksne, rigtig gode. En, to, og så to der. Der kan sidde fire voksne, super lækkert. Så er der også sidde to ekstra, så man kan sagtens fem kan man rejse i. 2, og så en baby. Nu har vi ikke mere plads. Problemet er, at jeg har ikke 1,4 millioner. Den der, den vil være rigtig god som rejsebil. Så den der Mercedes GLE 400 diesel. Så jeg har bare ikke nogen penge, jo. Så stop videoen.